Yes, god aften. Så fik jeg læst om Windows 95. Det her kamera er flat for strøm, så skal jeg lige downloade en frisk kopi af Windows 11, når Windows 98. Den er ved at være 5 aften. Jeg tror ikke, jeg når over at gøre det. Okay, Tom, jeg kan nemlig lade det op på 2 timer. Jeg kan lige nå at gøre det i aften. Og læse det. Og så skal jeg lige have det her kamera i opladeren. Jamen, jeg skal ikke lave noget nu videre med det der. Det er altså 2 timer, fordi der er ikke noget på kameraet med strøm på. Så, men jeg kan ikke huske, men det er også 95, kan jeg ikke huske rigtigt. Det var jeg også kun ude i 3 år. Windows 98 har jeg set. Det tror jeg var på computeren på biblioteksskole, da jeg startede der. Ej, jeg har nok set Windows 95, fordi jeg startede på biblioteksskole i 1996. Så det må have været Windows 95, de har brugt. Fordi Windows 98 var ikke engang kommet ud. Så nok der, jeg har set det. Jeg har siddet der. I de der, jeg brugte jo EDB-lokalerne på skolen flere tusind timer, de der 3 år, jeg gik der. Jeg brugte deres computer og internetforbindelse. Jeg sad der efter undervisningen fra mandag til fredag. Så sad der til sent aften og hjem og lige sover, så tilbage igen. Og så undervisningen, og så op i EDB-lokalerne, jeg sad tit til langt ud på aften. Og så hjem til 11 tiden, så hjem og sover, og så op igen klokken 6:30, og så tilbage igen. Også fredag, hvor de andre gik i byen og drak. Så sad der i byen sådan noget virtuel verden, der hed Active World. Så jeg har en masse screenshot med den, men det ligger på 3¼ tommers disketter. Så jeg skal også have sådan en gammel computer, der har sådan 3¼ tommers disketter, fordi så kan jeg kopiere alle de der gamle screenshots. Jeg har mange, mange hundrede, flere tusind screenshots på det der virtual verden her bygget, tror jeg. Også på noget flight simulator og sådan noget, så kan jeg overføre det til USB, så kunne jeg lave noget video med det engang. Men jeg skal videre med Windows 98, har jeg selvfølgelig set. Jeg har nok siddet med det der Windows 95, men Windows 95 og 98 har nok lignet hinanden meget. Så jeg kan ikke huske, det var mange år siden. Det var mange år siden, det har været 1996. Men altså der i 1998, der var jeg altså 32 år gammel. Altså det kan godt være min første Dell-computer, men jeg har det også på video. Fra 1995 her på min YouTube-kanal. Jeg har været nede i kælderrummet og hentet min gamle Dell-computer, så starter jeg den op og sidder og roder med den henne på mit gamle, ikke det skrivebord med noget andet, jeg havde stående der. Sidder jeg og roder med det og starter den op, når jeg starter op i, jeg stod i kælderrummet, jeg havde med på min anden lejlighed der. Når jeg købte den i, da jeg boede i Vedbæk, så havde jeg den med til Lundtoft, om det så også er den computer. Så købte jeg en anden computer brugt, mens jeg boede i Lundtoft. Så har jeg nok gemt den anden. Jeg kan ikke huske det, for det er mange år siden. Det er 20 år siden, ja. Det er over 20 år siden, jeg flyttede fra Vedbæk til Lundtoft. Så. Men det er min plan på blå vis. At købe nogle gamle computer, hvor der er Windows 98 på. Så, men der, som sagt, jeg prøver at forklare på den sidste anden. Der findes en masse ældre sådan mænd, der har elektronik som interesse, som har rodet med computer hele deres liv, som sidder som hobby og har samlet en masse gamle computer, og de har siddet og pillet og skruet sammen og sådan. Så det er sådan nogle, vi vil være gode at få fat på, som har rodet med computer hele deres liv, jo. Men det er jo sådan nogle gamle mænd der, som er jo mellem 50 og 60 år, jo. Så
Der, hvor computer, det er jo for deres, husk du lige, det er jo, hvor unge dengang i 1980'erne, det er jo for deres tid. Sådan en mand der i slutningen af 50'erne, har faktisk haft sådan en gamercomputer som ung mand. Altså jeg var jo så 20 år gammel i 1986. Så, altså selv i 90'erne, da de gamercomputer kom, der var nærmest nogen, der er yngre end mig, jo 10 år yngre end mig. Var jo teenager i 1990'erne, der havde de der 486 DX gamercomputer. Så det er faktisk selv mænd på 45 år gammel, som i 92, det var så vi, det var 30 år siden. Hvis de havde haft sådan en der som 15-16-17 år, haft sådan en DX2. Men det var dyre computer dengang. Man havde altså ikke sådan en computer der som 15 år, hvis ikke ligefrem. Man havde nogle rige forældre, der havde købt sådan en til sig. Man er unge mænd der på 18 år. Nej, skal man sige, man var 18 år i 1995, som jeg kan ikke finde ud af at regne med. Ja, vi er jo 2022. Minus 1995. Ja, det er 27 år siden. Det vil sige, hvis man er 45 år gammel nu, minus 27. Jamen, så har man været 18 år dengang. Jeg er faktisk mænd, der har været omkring 18 år gammel i 1995. Jeg er faktisk ikke mere end 45 år gammel, jo. Så det er jo mænd, der har råd med computer, så det er sådan mellem 40 og 60 år, så, som har råd med PC-computer hele deres liv. Voksne mænd, som kunne være godt at få kontakt med, hvis jeg skal lave noget med gamle computere. Så altså sådan en ung mand der på, men der er selvfølgelig også unge mænd mellem 20 og 30 år, så måske, som har rode med sådan gamle, men for dem er det jo sådan nogle retro-computer. For dem, de jo ikke prøvet, og det er jo ikke for deres tid, nogle af de der computere. Så for dem er det jo nærmest affald, elektronikaffald. Det er også derfor, man kan købe det for 100 kroner. Man kan købe sådan en motherboard. Jeg har købt for 200 kroner, jeg har købt et LGA 775 motherboard, både med Quadro Core CPU med RAM, 4 GB RAM. Så det kostede flere tusind kroner dengang, ja. Så de kan faktisk køre Windows, de kan køre Windows 10. Så jeg tænkte på for sjov skyld, jeg kunne bygge en masse Windows 10 computer med det er jo sikkert lige at være det der LGA Super 75, men nogle Windows 10 computer, som jeg kunne give væk, eller nogen kunne jeg bruge selv, og nogen kan jeg give væk, og nogen kan jeg sælge, bruges, lave nogle store klistermærker med Monko TV. Monko TV og YouTube, så kunne jeg gøre det. Men altså lige nu, mit liv er jo som min økonomi, jeg har brugt sammen med mit liv og også nærmest, så jeg kan ikke gøre en masse nu, så det skal også have en ekstra mobil og sådan noget. Jeg skal have en ekstra mobil og en speciel e-mail, jeg bruger, hvis jeg skal handle på Blå Avis og sådan noget. Så det er ikke noget, jeg har selv brug for alle de der gamle computer nu. Så man kunne godt gøre det en gang. Sælge nogle Monko TV PC computer på Blåvis med Windows 10, som folk kan bruge som studie PC og bruge til at støtte min YouTube kanal. Ja, så sælger man nogle gamle computer som med Monko TV der, så kan jeg jo selv lave alle mulige lir på. Jeg kan jo selv putte noget LED lys og julemand, lave alle mulige mærkelige ting, bygge noget Lego eller male på dem. Jeg kan male, håndmale kabinettet der. Hvis jeg drikker nogle bajer og sådan noget, så kan jeg drikke male. Male kabinettet eller en mærkelig måde med nogle sjove farver, noget LED-lys og sådan noget.
Så sælge den, og så, ja, det skal ikke være, det skal ikke sælges bare for at være billigt, det skal sælges for at støtte mig økonomisk, så det bliver ikke billigt. Ja, hvis jeg nu har brugt 1000 kroner til at bygge den, jamen, så skal jeg måske have 2000 for den, så jeg tjener 1000 kroner per på computer eller sådan noget. Sådan, man skal ikke sælge til flere tusinder. Men det er så også billigt, hvis man er en kendt YouTuber, den er både signeret og håndlavet eller sådan noget. Sådan kunne man gøre det, i stedet for at man køber t-shirts. Andre YouTuber, de sælger kopper og t-shirts og trøjer og sådan noget. Ja, det der first grade, så kunne jeg jo så bare sælge nogle gamle computer. Så jeg kunne også komme til sådan nogle gamermesser. Sådan nogle computer gamermesser. Og så kunne jeg udlodde sådan en computer, man kunne vinde. Også gratis, man kan få et gratis lod, eller det ved ikke, sådan et billede, man kan købe et lod for 1 krone eller sådan noget. Så kunne man lave et eller andet der, men det kræver så også, der er alle mulige tilladelser, og så skal man måske have tilladelse til at lave lotterier og sådan noget. Hvis man lige frem skal til at sælge lodder og sådan noget. Jeg ved ikke, der er en masse regler og sådan noget, og stalker og alle mulige vil udnytte det til almindelige ulovlige lotteri, almindelige til politiet og sådan noget. Der er alle mulige gakkede mennesker hele tiden, så. Og stalker og sådan noget, det skal man også tænke på som YouTuber hele tiden, hvordan. Nej, jeg kan ikke bare komme til en gamermæs og tage et computer med og begynde at stå og sælge lodder 2 kroner stykker, fordi det er sikkert ulovligt. Så jeg kan heller ikke stille mig op på strøget og stå og fære øl og vin væk til folk. Fredag og lørdag aften er sikkert også ulovligt. Det er udskænkning af alkohol, og man må sikkert heller ikke bare stå. Jeg kan ikke stille mig op på strøget og grille medisterpøls, koge ris og give det væk og sådan noget. Så skal man sikkert også tillade sig det til medlemmer, tror jeg, med popcorn. Jeg kunne måske ikke gøre med popcorn. Jeg kunne tage til København fredag og lørdag og poppe popcorn og give det væk for at få nogle flere subscribers og sådan noget. Men det bliver ikke nu her i aften i hvert fald. Nu skal jeg på toilettet.